Når jeg en sjælden gang giver mig i kast med en diskussion med klimaengagerede mennesker, så har det gang på gang undret mig over, at de kan ikke svare på spørgsmålet, hvor meget CO2 er der egentlig i atmosfæren. Og det vil jeg gerne råde bod på, for vi får at vide, at det er 400 ppm. Og hvad er så det? 400 milliontedele. Jeg kan ikke forestille mig 1 million. Jeg kan forestille mig lidt færre, men hvis vi kører det ned til 10.000, så vil det være nemmere. 400 ppm svarer til 4 10.000 dele. Det vil sige, 10.000, det er det antal, der er i den her. I kender de glasperler fra jeres børn eller børnebørn fra børnehaven. Her er 10.000 glasperler, eller plastikperler. Og jeg har talt dem, så det er rigtigt nok. De er livlige. Det her, det er et eksempel på vores atmosfære. Og atmosfæren består af en masse forskellige ting. Men for overblikets skyld, så har jeg gjort det sådan, at det er de hvide alle sammen. Hvis vi så skal regne ud, se hvor meget CO2 der er i, så kan vi tage 4 væk. Fordi det var jo 4 10.000 dele. Nu er der 9.996. Og her har vi 1, her har vi 2, her har vi 3, og her har vi 4. Det er det indhold, som atmosfæren har af CO2. Der er de her, der er en her, en her, en her og en her. Og så er der alle de andre. Så der må du så afgøre, om du synes, at det er mange. Jeg har svært ved lige at huske, hvor de ligger. Der lå den, og der lå den. Ja. Hvis vi nu siger, at CO2 det er noget farligt, det skal vi af med, så vi fjerner 75%. Det vil sige, at vi tager den her, og den her, og den her. Her. Det var 75%, vi fjernede. Nu er der 1 tilbage. Nu er CO2-indholdet i luften så lavt, at planterne dør. Fordi CO2 er mad for planter. Så jeg skynder mig at lægge det tilbage igen. Vi kan da ikke have, at verden går under af den grund. Hvis vi nu giver dem mere at spise, vi kan jo gøre det, at nu kan vi fordoble CO2-indholdet. Det vil sige, at så går det, nu lægger vi 4 til. Sådan, nu er der 8. 8. Og nu begynder planterne at stortrives. Og vi kan gøre det, vi kan lægge yderligere 4 på. 1, 2, 3, 4. Nu er det oppe på 12. Og det vil sige, det er 1200 ppm. Og nu er vi oppe på et niveau, som man finder i drivhusene hos gartnerierne. Fordi gartnerne, de køber CO2 på flasker og blæser ind i drivhusene, fordi planterne stortrives ved det. De kan faktisk blive 50% kraftigere, når man tilfører CO2, end når man ikke gør det. Så på den måde er CO2 en vigtig kilde til mad til planterne. Myten om, at man godt kan, planter kan lide, at man taler med dem. Og jeg tvivler på, at planterne kan høre, hvad det er, man siger. Men de trives alligevel, fordi når man står og taler med dem, jamen, så ens udåndingsluft kommer hen til planterne, og det er mad for planterne. Og hvor meget CO2 er der så i ens udåndingsluft? Jamen, der er rigtig meget. Kan I se? Så meget. I det her målestokforhold, der er der 500. Det er der i din udåndingsluft. For hvert åndedrag, hver gang du puster ud, så kommer der så meget CO2 ud. Så hvis du står og taler med en plante, jamen så giver du en masse mad, og så stortrives den.
Man kan også opleve, at hvis man sover i et soveværelse, hvor dørene er lukket og vinduerne er lukket, ja, så kan vi ikke nøjes med at sige, at så er luften sådan inde i soveværelset. Så er det nok snarere sådan her. Der er rigeligt af det. Men det, at vi kan have CO2'en, det er ikke en farlig luftfart. Det er en luftfart, som danner bindeled mellem dyr og planter, og derfor kan vi ikke undvære den. Når vi siger, at CO2 stiger i atmosfæren, så skal vi ikke være opmærksom på, er det en indikator med årsag-virkning? Er det CO2'en, der gør, at temperaturen stiger? Eller er det, at temperaturen stiger, der gør, at vi får mere CO2? Men CO2, det er broen mellem dyr og planter.